morgen på Rust, udgivelsen af det andet album, som hedder Taghash, eller Taghash, eller Tahash. Hashtag Tahash, man. Det er hvor man ligger tryk på delingen, som man siger, ikke? Nej, netop det, der har for dig. Og i den forbindelse, lad os da lige sende en hilsen til vores yndlingslytter. Hej Mikkel, fra Frankie Space, vi lover dig. I er simpelthen fans, eller hvad? Altså, vi har ikke andet end fans. Okay, det synes vi. Ja, Som os. ja, det er præcis. Nogenlunde samme dem, tror jeg, det vil sige. Har vi fundet noget musik? Er der noget musik i Ja, altså vi har et lidt halvgammelt nummer, som der faktisk bare hedder De Rygeste. Skrevet af De Rygeste, indspillet af De Rygeste. Ja. Vi har taget noget med sådan lidt af hvert, for at sige det på den måde, at det her det er noget af det helt gamle, og så slutter vi med noget af det helt nye. Så det er sådan, det her det er old school stilen. Det er simpelthen old school stilen. Der er røg i De Rygeste, der også kommer stå med. Er det rigtigt? Lige præcis. Kom on. Det er fedt. Come on! Vi er det nyeste, vi er det sygeste, og ryge til det rygeste. Så sæt dig så det, nyd det og lyt til. Nykker vide det op, men ingen indhav. Det er hvor man drikker flasker på under 3 minutter. Det er der hvor folk siger, hvad? Så hvad mad, det kan jeg godt lide. Men til det jeg knipper en pil, mens jeg bæller. Som fungerer jeg mens dine fælder siger, hvad så? Syre for første gang på De Rygeste bil. Jeg er nede med tjal og tjener joints på repeat. Jeg ligner måske en, der fylder sportstasker med tomme flasker. Men er barn for baskebasker, der ryger tunge slasker. Tænder og giver videre med det rådeste slæng. En heldig uden renter og begynder at hænge. Ryger mig selv blæst på den sygeste hæs. For de nærmeste slæng. Mere tung røg til os. For de nærmeste slæng. Hus sammen på gasshots. For de nærmeste slæng. Vi de rygeste. Vi de rygeste. Kun FF til os. For de nærmeste slæng. Mere tung røg til os. For de nærmeste slæng. Hus sammen på gasshots. For de nærmeste slæng. Vi de rygeste. Vi de rygeste. Ører til beatet, chill ud og sæt dig ned. De rygeste rammer dit højtalersystem, at du ved, at vi flækker ikke kombitet og de lave frekvenser. Vi rammer fester med alkoholens sketsendenser. Så er du nede med det rygeste crew. Så lad mig høre dig sige hey ho. Så er du nede med det rygeste crew. Så lad mig høre dig sige yo yo. Ej, ej, ej. Den G-kode, ikke solo solito. Jeg laver en, du laver en, ditto. Verbal suplex fra G-rock. Hårdt til vav, bare super på maven, når du har fået nok. Prøv at tjekke ham ud, du ved at du kan lide. Ring 112, det er fucking swag politi. Så selv kan jeg sige, for nok af min mani, men det er som gaverprisen. Jeg holder shitet, selvom jeg bliver klippet. FF til os. For de nærmeste slæng. Mere tung røg til os. For de nærmeste slæng. Hus sammen på gasshots. For de nærmeste slæng. Vi de rygeste. Vi de rygeste. Kun FF til os. For de nærmeste slæng. Mere tung røg til os. For de nærmeste slæng. Hus sammen på gasshots. For de nærmeste slæng. Vi de rygeste. Vi de rygeste. Jeg har hørt, I har hørt om mine venner. De er tit sambuca fyldte hænder. Ja, forresten god dag, navnet er ham der. Ja, jeg har god smag, det er da klart der. Jeg hænger bin, hølleblæs på bønner. Fatter ikke hvor vi er, før min tekst begynder. Eksplosiv ryger, jeg kan ikke fatte en fuck. Homie venter rundt, man skulle tro vi røg antistof. Ingen snot, valg Bobby over hvad. Vi rocker, jeg fucker, imens I står for flade. Det der med at tage sig sammen er blevet udskudt. Så vi brænder grønt, som om vi fjernede ukrudt. FF til os. For de nærmeste slæng. Mere tung røg til os. For de nærmeste slæng. Hus sammen på gasshots. For de nærmeste slæng. Vi de rygeste. Vi de rygeste. Kun FF til os. For de nærmeste slæng. Mere tung røg til os. For de nærmeste slæng. Hus sammen på gasshots. For de nærmeste slæng. Vi de rygeste. Vi de rygeste. Kun FF til os. For de nærmeste slæng. Mere tung røg til os. For de nærmeste slæng. Hus sammen på gasshots. For de nærmeste slæng. Vi de rygeste. Vi de rygeste. Kun FF til os. For de nærmeste slæng. Mere tung røg til os. For de nærmeste slæng. Hus sammen på gasshots. For de nærmeste slæng. Vi de rygeste. Vi de rygeste. Eller, ej, okay. Ja. Fedt. Ja, så fik en lille introduktion, ikke? Det lød fandme fedt, boys. Tak. Det må jeg sige. Old school.
Jamen, vil I lige være med til en lille sjov leg, inden vi går videre med spørgsmål og mere musik og noget? Bring det på. Sådan. Helt sikkert. Jamen, Mette, bring it on, lady. Okay, så. Jamen, ja, jeg synes faktisk også, det der nummer var ret sprødt, må jeg ikke sige. Det må jeg lige credit. Fedt. Yes. Jamen, nu vil jeg nynne lidt for jer. Og I skal så prøve at gætte det. Okay? Vi tager Helt den klart. igen. Okay. Man kunne godt høre det med det samme. Er det rigtigt? Men nød den lige lidt for os. Okay. Kan jeg så ikke lige gætte det? Ghostbusters med Michael Jackson. Som om. Ghostbusters. Bad Iskøligt. Det er nemlig rigtigt. Jeg skulle måske lige have skruet lidt mere ned for den her øreprop-lyd. Jeg vil også sige, jeg tror ikke, jeg havde gættet det, hvis ikke jeg havde hørt... Tror du ikke? Eller, det måske. Man kan ikke vide det. Kom nu, Men det var det, der gave it away. Okay. Jamen, jeg synes lige, vi skal høre nummeret jo. Så jeg giver lige den her videre til dig, Gitte. Tak. Stafetten. Jeg har den. Jamen, kom med det med det. Ellers så beatboxer, det ved du, når der er pause, så beatbox, så er det I selv uden om det.
Det var så Michael Jackson. Med Ghostbusters. Med Ghostbusters. Lige præcis. Sådan. Så fik vi også sat det på plads. Nå. Men drenge, fik Gitte spurgt det før, om hvor I kendte hinanden fra? Jamen, det var en længere historie. Vi kommer jo fra Holbæk. De fleste af os i hvert fald, der er jo gode gamle mand. 4300. Skudhul! Hvad hedder det? Så der var vi rigtig mange, der bare kendte hinanden fra barndomsvenner og gymnasieflæk og alt det der. Og så boede jeg hjemme hos mine forældre, havde et lille kosteskab, hvor vi lige lavede en vokalboks og indspillede en masse numre. Og så flyttede jeg til NV, og så blev det til et studie, og vi lavede et par albums. Overvad. Studiet hedder Overvad. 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 Stærkt. Yes. Stærkt. Jamen, ja, hvorfor de rygeste? Jeg tror, navnet det stammer fra det første nummer, vi nogensinde lavede, hvor vi, en af mine venner, havde lige været hjemme hos nogle af sine bekendte, og hentet, jeg ved ikke, 40-50 gram pot eller andet, og så har vi jo røget halvdelen af det, og havde lavet et nummer, der hed Ry. Og så lå det bare til højre benet og hed Det Rygeste. Ry. Ja. Hvad med aldersgruppe? Hvad ligger I imellem fra hvad til hvad? Jo, vi ligger mellem, jeg tror, mellem 20 og 26 eller sådan noget. Altså man kan sige, vi kommer jo alle sammen, som sagt, så kommer vi alle sammen fra sådan det samme gymnasie, eller sådan, så er vi skatet sammen, eller sådan et eller andet af den stil. Så derfor så er det bare sådan meget naturligt været den samme sådan aldersgruppe, vi er. Alle 25? Ja, det tror jeg sgu. Wow. Ja, den ældste må være 26, ja. 26, ja. Okay, det er sygt nok i at holde fast i hinanden så længe i hvert fald. Ja. Nu snakker vi lidt om før, det der med, om der muligvis kunne være piger med i gruppen og sådan noget. Om det er en åben gruppe, kan man bare sige, hey, jeg vil gerne være med i det der, de rygeste? Eller skal man huske? Jeg tror, det er sådan noget, du ved, meant to be. Altså, de rygeste nummerne opstår for det meste, når vi er stive, ikke? Så det er bare dem, der lige hopper i boksen, de er egentlig med i de rygeste. Så det er svært at komme inden for gaden og lige hoppe op til festen, men... Men altså, det er klart, hvis du kan komme op og komme i boksen, og så fange de rygeste følelsen, så er du velkommen. Okay, stærkt. Og så er det lige meget, om du er han eller hun? Ja, fuldstændig. 100. Ingen kønsdiskrimination her. Okay. Vi har snakket om faktisk, apropos hund, at have en hund med på et tidspunkt. Ja, det er vigtigt. Ja, det er det, ikke? Vigtig ingrediens. Det var bare lidt svært at få den i boksen, men... Er der så nogle ritualer, hvis man skal være med? Skal man igennem et eller andet, eller hvis... Man skal overleve boksen. Okay. Det kan godt være en hård oplevelse. Det er dåben. Okay, ja. Det er det. Og så skal du vel bare lade være med at gå død og brække dig i min seng eller andet, så går det nok. Så er du ikke bad standing. Ja, okay. 100. Stærkt. Hvad så, hvis man vil ud igen? Kan man komme ud af de rygeste? Nej, det er for life. Det er for life. Vi har et dropout. Skoledreng MC. Ja. Men han er blevet vores manager, så det er okay. Nå, okay, så han er stadig lidt på røg. Ja. Okay. Jamen, jeg synes bare lige, vi skal spille et nummer. Kan I lige præsentere det? Jamen, det kan være, det er mig, der skal præsentere det. Det er fordi, at vi har lavet en skive. To af medlemmerne fra crewet, som var med på at lave noget solo-EP. Og så har vi udgivet et par numre hver. Det er henholdsvis Klokkeren og Ham der hedder den anden. Og han kører meget poppet stil, og jeg prøver at sigte mere efter noget sådan lidt mere old school hiphop. Og det er Stefan Exxon, der har produceret det hele. Og det nummer, som vi spiller nu, det handler så bare om NV-stilen. Hvad vi laver, når vi hænger i NV. Ikke så meget pis. Jeg tør ikke love for, hvad for en tilstand jeg har været i, da jeg skrev det. Fedt. Jamen, jeg fyrer bare op for det. Om Neverland i NV, en øvering 2, hvor Kaptajn Klo smider rim med. De glemte drenge, som der ikke bliver gamle. Lidt varmle, men musikken gør os klar til at befamle. De tunge toner, gamle mikrofoner, tusindvis af beats, som med samples som tyfoner. Der blæser der bort, smider dem hårdt, ryger en rim, som du kender, det er en overværet sport. Trummer og snærer, så ikke noget plads. Bur høns på de beat, der hakker flækker rim på tværs. Konstruktion af et hiphop-univers, hvor vi borer os ind, langt ind i din trumhinde. Ordene X med beats til dit sind, så undergrund af selv vores støj giver erstatning. Rapper så rough, bliver spillet hver dag på en radiokanal, som de kalder NSA. Du har så travlt, imens vi får det i NV.
denne flad. Det er overværet smør, lige så styk som 7 Nutella mad. Ting du ikke kan undvære, ting du ikke vil forære væk. Og egentlig helst vil tatovere i blæk. Som et minde fra en sindssyg tid, da du var ung. Unker, bunker, fester, tur, kys, tungen. Nu er du udslidt lungen, har en bil og et lån. I patter, plastik og en smart telefon. Og ting du skal eje inden døden. De hober sig op, det er et nyt mausoleum. Mao bliver misundelig, ligger langt fra NV. Han rejser direkte, han vil chill for evigt. Han tager med næste gang, og det bliver for sindssygt. Med Kina-rin i NV, jo det er pænt stygt. Du har så travlt, imens vi får det i NV. Du tager på job, imens vi får det i NV. Drop forbi og få lidt is i en ske. Trikolotte, du ved, det er lidt af det hele. Du har så travlt, imens vi får det i NV. Du tager på job, imens vi får det i NV. Drop forbi og få lidt is i en ske. Trikolotte, du ved, det er lidt af det hele. Calling us, we can see the sunrise before us. And when I'm in that thing, I make that body say, I make it say. Doing the buck in the black hood, I can't stop by, stay true. I accidentally ran a stop sign. Some other things were running through my mind. He took his shades off, looked at my eyes. Was dressed right, looking so fine. Forgot about what I did and said, girl, what your name is? And I replied to him actually, officer wasn't speeding. He said, don't worry about it, cutie. Can I take you out and told me? I figured that it wouldn't do me harm. So I told him, hit me on the horn. Gave him my number and I drove home. Continued on my way to the house. When I get up all in ya, we can hear the angels calling us. We can see the sunrise before us. And when I'm in that thing, I make that body say, I make it say, Like a cop cow. I make it say. And after we got done, I said, lady, what's your number? She said 911. Emergency only. Head doctor perform surgery on me. Yeah, and now I'm healed. I make her wear nothing but handcuffs and heels. Then I beat it like a cop. Rodney King, baby, yeah, I beat it like a cop. Beat it like a cop. Rodney King, baby, say I beat it like a cop. But I ain't trying to be violent, but I do the time, but her love is timeless. Mrs. Officer, I know you wish your name was Mrs. Calder, yeah, like a cop cow. When I get up all in ya, we can hear the angels calling us. We can see the sunrise before us. And when I'm in that thing, I make that body say, I make it say, I make it say. Mrs. Officer, tell your lieutenant get them cuffs off for ya. I'm kid, my face on every wanted poster. I'm wanted by every lady cop all over. That ass so big, I catch a battery to hold you. Hair so big, you thought I told you pull it over. She pulled me over, pulled me out the Rover. Then she pulled me closer, threw me in back of the car, put me in handcuffs, start ripping my pants up. All you hear over the dispatcher is When I get up all in ya, we can hear the angels calling us. We can see the sunrise before us. And when I'm in that thing, I make that body say, I make it say, maybe you can lock me up and throw away the key. Call your sergeant and tell him you can finish your shift. 'Cause it's on tonight. Breakfast in bed turns to breakfast in, and I can't wait to get home. I wanna do it all night long. Mrs. Officer, when I get up all in
udmærkede news. I Los Angeles er der et amerikansk band, der hedder Wolfpack, som har tjent gode penge med deres seneste album på et musikstreamingstjeneste, som hedder Spotify. Det kender vi jo alle sammen. Albummet Sleepify er fyldt med en lang række numre på 30 sekunder, hvor der hverken er sang eller musik. Bandet har opfordret sine fans til at spille det lydløse album om natten, fordi Spotify betaler kunstnerne ca. 4 øre per afspillet nummer. Det har sikret bandet i alt $20,000, ca. 108.000 kroner, som skal finansiere bandets kommende turné, som også skal være lydløst. Måske. Spotify medgiver et brev til bandet, at fidusen var godt gennemtænkt, men de har nu fjernet albummet fra deres tjeneste. Suckers. Nå, det var da ellers meget fedt fundet på. Ja, det var sjovt. Yes. Aha. Okay. En mor, hun skal straffes. En oprørt mor i den svenske by Växjö har fået en bøde for 5.000 svenske kroner. Cirka 4.100 danske kroner for at kaste med en tisseblæ mod pædagogerne i hendes barns vuggestue. Under en afhøring ved politiet erkender kvinden, at hun var vred og irriteret over pædagogernes attitude. Angiveligt var moderen utilfreds med, hvordan de behandlede hendes barn. Det førte til skænderier mellem parterne, som først blev afsluttet, da den arige mor greb fat i en brugt våd ble og kastede den mod pædagogerne. Det er også alternativt, ikke? Ja. Men det koster penge. Lad være med at kaste med tisseblæer. Ja. Eller nogle blæer overhovedet. Eller nogle specielt, hvis de er blæer. brugt. Ever. Så er der simpelthen i Japan, der har en restaurant fundet på, at skaldede mennesker, de skal have rabat. Så omkring hver 4 japanske mand er skaldet, og det er der ikke nogen, der er specielt glade for. Og mange prøver at forsøge at skjule her hårde tab. Men nu går en ny restaurant i Tokyo den anden vej og giver ligefrem rabat til skaldede kunder. Ejeren Yukisho Toyota vil gerne skabe den samme stemning som i Hollywood, hvor skaldethed er en naturlig ting blandt stjernerne. Pral med det. Er du ved at blive skaldet? Tillykke, siger Toyota. Han giver i baren omkring 25 kroner i rabat på drinks, og der er en gruppe med 5 skaldede, drikker den ene gratis. Hvor er det fedt et eller andet sted. Altså jeg tænkte i starten, det var da godt nok sært. Men hvis det er fordi, det er sådan noget tabubelagt, så er det sgu da en fed ting at gøre. Ja. Fedt, barn. Det var dagens skaldede. Det var dagens skaldede news. Sådan. No more skaldede news. No more skaldede news. Det er nice. Yes. Gitte? Ja. Er det mig? Jamen det kan da godt være. Jeg er også klar. Du siger bare til. Jamen, jeg spiller bare. Sådan gør det. Sådan, så fandt vi ud af det. Om lidt. Sådan der. Yes. Onsdagskakkelakkerne 90,4. Byens skæveste radio. Uihiu. Og vi vender tilbage til det rygeste lige om lidt. Remember the kiss, boy, that you placed on my lips, and you showed me what I missed out. And I gave you shelter, but you ran through my heart. Should have seen it from the start now. The mystery you bring, it's a beautiful insanity. You do it 'cause you cherish me. Though my story's a cliche, I'm too broken to be hurt.
Ja. Wow. Sådan, så er Så vi på nu. igen. Har I råd? Hvad for noget? Har I råd? Ja, sådan. sådan lige hurtigt. Lige hurtigt. Okay. Jeres tekster, de handler jo enormt meget om røg. Ja. Korrekt. Det er rent nok. Hvorfor? Hvorfor ikke? Ja, ikke? Yeah. Det ligger jo bare til højre benet, ikke? Altså, når det er det, der foregår i studiet, og når vi nu hedder det rygeste, så... Ja, det er fedt. Ja. Det er meget godt. Så er det bare det. Der er ikke så meget at sige der. Okay. I får selvfølgelig en inspiration, når I er stive, siger I. Og skæve. Ja. Kommer inspirationen også på andre tidspunkter, eller er det der, the magic happens? Altså, jeg vil så sige, her med det seneste album, der har vi faktisk, netop, eller hvad kan man sige, ved det gamle album, der var det kun stive aftener, så lavede vi et nummer, hvor alle var stivhoppet i boksen, og så rørte jeg ved det bagefter, ikke? Der blev ikke ændret noget på det. Men her, der har vi så flueknippet det lidt mere, og faktisk gjort, at folk har været der ædrueligt og skrevet deres numre, og det har været helt nyt for os, men det har fungeret meget godt. Så, jeg ved det ikke. Den kommer, som den kommer. Så er det måske blevet lidt mere seriøst? Er rim og flow blevet lidt bedre? Ja, det kan man godt sige. Okay. Hvor mange koncerter er I oppe på nu? Hvor meget har I spillet ude-agtigt? Har I styr på det? Ja, sådan noget lidt ligesom I skal i morgen, ikke, på Rust? Klokken hvad? Hvornår skal folk dukke op på Rust i virkeligheden? Jamen, de skal komme hurtigst muligt. Vi har lige, vores gæsteliste er lige pludselig eksploderet, og vi har fået 700 pladser, men der er kun plads til 350. Så hvis folk de skal nå at komme, så kommer klokken 9, når hele lortet starter. Ja. Duf. Sådan. Men altså en af vores første koncert, det var det på Stenhus Gymnasie? Ja. Ja. Et nummers koncerter. Med 8 mand på scenen dengang. Fedt. Var det fordi I kun var 8, eller fordi der ikke var plads til flere? Ja, vi var vel ikke flere på det Nej, tidspunkt. vi var kun de 8 der, tror jeg. Ja, det udvikler sig lidt. Hvad er de rygestes ambitioner? Er det bare at chille rundt, eller kunne I godt tænke jer, at det er Roskilde Orange Scene på et eller andet tidspunkt, eller hvad er vi ude i? Ja. Ja, det er det, jeg mener. Altså, jo, Orange kunne da være super fedt. Så det er det, vi går efter. Det må være det. I går efter guldet, simpelthen? Vi afslår ikke tilbud. Nej, okay, hvis det kommer en dag. Laver den om til den grønne scene. Vi skal på Rust. Også være tavligt. Og jeg tænker at blive sammen. Ja. Så længe vores lunger holder, altså. Okay, det er vigtigt. Ja. Det er stærkt. Det. Og tjene nogle penge til lungeoperationer. Ja, lige præcis. Sådan. Hvad med soloprojekter? Er der nogen af jer, der går solo, eller er der noget, eller holder I bare sammen? Altså man kan sige, at indtil videre har det været sådan lidt for sjov. Men altså man kan nok godt forvente at se noget. Altså det er som om folk har fået sådan lidt smag for det. Nogle er mere seriøse omkring det end andre, så nu må vi se, hvad der sker. Men altså, det kommer jo sådan rimelig naturligt, kan man sige. Midlerne er til det, og det er der i hvert fald. Altså, vi har jo en pisse dygtig producer, og vi har nogle folk, som godt kan lide at skrive tekster, og vi får et rigtig godt studie, bygget af en tømrer og sådan noget, så det er... Oven i købet. Wow. Tømrer? Ja. Stærkt lavet. Mere ved mere, ikke? Sådan er det jo. Hvor finder man de rygeste? Hvor kan man møde jer, hvis man snakker medier, hvis man snakker... På gaden, og I er ikke på Facebook, I er ikke på... Jo, vi har en Facebook-side, De Rygeste. Man kan finde os på Bandcamp. Soundcloud ligger der også. Soundcloud er der noget. Instagram. Instagram, Snapchat, YouTube. Alt det moderne. Ja. Vi prøver at være så moderne som muligt, men det går lidt langsomt, så... ja. Ej, jeg synes, det er meget godt... I er der med. Ja, vi kommer igen. Ja, kom igen. Og der kommer nogle flere videoer? Præcis. Der er ikke kommet flere videoer end den 20, som vi kom med her for en uges tid siden, er det vel efterhånden. Men altså, vi regner med, at der kommer noget mere. Altså, der er mange af de der tracks, der vil være grinerne at lave videoer til i hvert fald. Ja. Der er baggrund for det. Ja. Okay, det er fedt. Jeg vil i hvert fald anbefale, at I gør det. Helt sikkert. Fordi det hjælper. Ja. Bare generelt. Det er promotion. Det er fedt. Det er fedt at sidde og glo på en eller anden underlig video, samtidig med, at man lytter til musikken. Ja. Men ja, næste nummer er... Jamen, det næste nummer hedder Tosmøjs, og det er det første track på vores nye skive. Jamen altså, lyt og lær. Andet har jeg ikke at sige. Okay. Ja, hvad hedder den nye skive egentlig? Taghash. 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 Sådan. Hashtag. Yes.
kommer her. Alle ved, at de rygeste ryger 2 smøjs. Ryger 2 smøjs, kæde ryger 2 smøjs. Vi er så høje, for vi ryger kun den gode røg. Ryger 2 smøjs, de rygeste ryger 2 smøjs. BMW A3 kaster håndgranater i dit nabolag. Kigger på dig, giver dig fuckfinger. Mig drenge køber bier, kigger. Sigter på dig med vipper, kaliber. Vælter rundt, min pik begynder i dum. Har lige råd 2 smøg skål. Vend ruller en blå, min øl er tom. Jeg tager bare en ny på min lomme. Tager den første på patten og maser den anden. Tjekka ligger 2 smøgs. Flækker de der store joints. Større, bredere, stærkere, vildere, suger ind og hoster lidt. Men det bliver ikke federe ind. Rygsted som med 2 smøgs, bare der korps. Skal hun ned og rykker ned til min legeplads. Bål og brand på min double size joints. Og hvad giver den op for de tungeste blåns. Bummerligger, blæs, bummerligger helt væk. Double joints som er op og flækket ud. Allerede for sent, der skulle vende den her skud. Vi ryger lidt tobak og begynder ikke at tude. Troede vi var både døde, bort derude. Men vi er tilbage som en brosten igennem din rode. Lander tog på gulvet som det sidste du sugede. 2 smøgs, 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 2 smøgs. Alle ved, at de rygeste ryger 2 smøgs. Ryger 2 smøgs, kæde ryger 2 smøgs. Vi er så høje, for vi ryger kun den gode røg. Ryger 2 smøgs, de rygeste ryger 2 smøgs. Sidder i mit tilflugtssted, ryger mig en nedtursfed. Bongen sluger, solen sover, så der ingen jeg kan knippe med. Men drengene sidder i og hvad med blodskudte øjne. Så det er vist på tid, at vi ruller os en 2 smøgs joint. Nykkeren hiver 2 stykker op, jeg griber fitness og papers. Ruder rundt med amnesia og hæster og gør, at mine fingre klæber. En CD haters, vi dræber med vores pind. Vi burde ryge blæs på de ryses jazz, tag 2 væser og så hold det ind. Vi snakker god chiller på biler, kæmpe store. I vil så gerne lære suge, ligesom Exxon-suger. Chiller ligesom Eskimoer. Hænger ned i SF-ord med 2 smøgs ryger. I kan mærke det i jeres næsebord. Slap af, vi er knap begyndt. Vi på tag 10 væser og dræb en børn. Alle folk ryger hash. Vi er bare dem, der er bedst i byen. Kan ikke mærke mine lunger, hjertepumper. Jeg skal være fyldt med 18 rumper. Men der er 2 smøgs i gang, så tag og pas den blød, bro. 2 smøgs, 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 2 smøgs. Alle ved, at de rygeste ryger 2 smøgs. Ryger 2 smøgs, kæde ryger 2 smøgs. Vi er så høje, for vi ryger kun den gode røg. Ryger 2 smøgs, de rygeste ryger 2 smøgs. 2 smøgs, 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 2 smøgs. Jeg står og kigger mig i spejlet igen. Siger til mig selv, gå nu hjem, du får kendt til at stå her og sejle klokken 5 på en latterlig klub. Og fyrene er dum, stiv og grim. Der er ikke en, der har sagt noget pænt, men de vil alle sammen tage på mine ting. Svin. Og jeg er på vej væk, da han fanger mit blik. Han er så fræk, at jeg er nødt til at blive. Lamperne blinker, klub med ribbet for skinker. Gulvet er tomt, fordi DJ'en stinker. Jeg kom for sent og har fortrudt, jeg har taget på den klub. Op i baren for at drikke sprut. For øje på en tøs, der kommer fra toilettet af. Vi ligger sag, jeg tjekker hende, og hun tjekker tilbage. Og jeg får lam og tager mig sammen og gør en tarm, før hun stikker af. Jeg kan se, hun står og kigger hen. Kigger op på mig, eller på min veninde. Hun virker slem, jeg vil have hende med hjem. Jeg tænder på, men nu kigger han igen. Hun skal have den, jeg kan se, hun trænger til. Jeg må have ham hele natten, og han ved det. Vi skal, vi må gøre det. Jeg kan se, hun står og kigger hen. Kigger op på mig, eller på min veninde. Hun virker slem, jeg vil have hende med hjem. Jeg tænder på, men nu kigger han igen. Hun skal have den, jeg kan se, hun trænger til. Jeg må have ham hele natten, og han ved det. Vi skal, vi må gøre det. Hey, hvad så? Du er da fræk. Det er godt, det er godt. Skal vi have et shot? Dobbelt op. Selvfølgelig, jeg giver. Det er da lige. Så længe du bliver. Du er på. Selvfølgelig er jeg på. Har du flow? Ja, selvfølgelig har jeg flow, men skal du have det? Selvfølgelig skal jeg have det.
Skal du tage den? Du ved jeg er beskidt. Det er ikke nok at strippe for mig. Du har et blik, der giver mig lyst til at smække dig og slik på dig. Kig på mig, når jeg taler til dig. Betaler for dig i baren på klubben, hvor alle vil knipse dig. Er det dig, der hedder Jeps? Yep, godt gættet. Skatter jeg. Lyst til at tage dig på toilettet. Rosen gør, jeg snakker lige ud af posen, så jeg får ro på sættet. Og vi er jettet, uden nogen fingre flettet. Ikke nogen grund til et langt kompliment. Jeg ved, vi to er klar på det samme, og jeg kan se, du kun er ude på én ting. I din seng tager du så perfekt, at livet giver mening. Jeg kan se, du står og kigger hen. Kigger på mig eller på min veninde. Hun virker slem, jeg vil have hende med hjem. Jeg tænder på, men nu kigger han igen. Hun skal have den, jeg kan se, hun trænger til det. Jeg må have ham hele natten, og han ved det. Vi skal, vi må gøre det. Og jeg kan se, hun står og kigger hen. Kigger på mig eller på min veninde. Hun virker slem, jeg vil have hende med hjem. Jeg tænder på, men nu kigger han igen. Hun skal have den, jeg kan se, hun trænger til det. Jeg må have ham hele natten, og han ved det. Vi skal, vi må gøre det. Siger du i mit øre, og jeg er næppe forført. Du taler beskidt, det skidt, jeg vil høre ham op og køre. Giv mig lyst til at røre, du skal ikke spørge. Tag mig, hvis du tør. Så siger du. Kom vi flækker brættet, vil du knipse af med det, eller skulle vi jet? Siger du til den søde bæber med de bløde læber. Kan du høre min feber? Pigerne de klæber til at fuse til at kæber med dig. Og jeg får lyst til at kysse på dig og kæle med dig. Denne shoes, den er ros, må jeg dele med dig. Et blik mere, jeg vil give dig hele tiden. Jeg kan se, hun står og kigger hen. Kigger på mig eller på min veninde. Hun virker slem, jeg vil have hende med hjem. Jeg tænder på, men nu kigger han igen. Hun skal have den, jeg kan se, hun trænger til det. Jeg må have ham hele natten, og han ved det. Vi skal, vi må gøre det. Jeg kan se, hun står og kigger hen. Kigger på mig eller på min veninde. Hun virker slem, jeg vil have hende med hjem. Jeg tænder på, men nu kigger han igen. Hun skal have den, jeg kan se, hun trænger til det. Jeg må have ham hele natten, og han ved det. Vi skal, vi må gøre det. Yeah. Jørgen i jav. Yeah. Klokken den siger... Jeg beater. Du smider beat. Jeg kan ikke så godt. Klokken den siger 10:56, og du lytter til onsdagskakelakkerne 90,4 Christiania Radio. Byens skæveste. What up? Vi har besøg af de rygeste, som nu vil freestyle. Det lyder sådan i hvert fald. Det er sådan en... Ja, det er det, der skal ske nu, pakketal. Så give it up. Okay, skal jeg lægge ud? Læg det ud. Okay. Okay, vi bliver nødt til at... Er der ikke en eller anden... Kan du ikke fyre op for et eller andet? En metronom eller sådan noget? Ja, helt sikkert. Jeg kan jo ikke. Altså, som jeg kan ikke. Er der et nummer, I vil have, jeg skal finde frem, så jeg eventuelt lige fyre ind over? Havde vi YouTube connection, så kan vi lige smide beats på. Må jeg det? Det er jo det, ja. Det er Okay. Undskyld derude, det tager lige 2 sekunder. Okay. Kan I så ikke lige snakke lidt imens, ja? Jo, altså, nu ved jeg ikke, nu har jeg jo fået et indtryk af, sådan, hvad stilmæssigt sådan, det handler om det her, eller sådan, man kan sige, vi er blevet kaldt alt fra... der var en gang en, der sagde til mig, da han hørte de rygeste, så var det ligesom Malte Coyne, der havde været i byen en aften, og gået i seng med hvid chokolade, og så gik der 9 måneder, og så fik de rygeste. Det er ikke engang løgn, vi havde noget. Noget lignende det samme, var vores konklusion. Men det er jo det, den danske musikscene mangler, så hvis folk er nede med det og sådan noget, så gå ind og tjek vores bandcamp ud og tjek vores musik ud. Fordi der bliver ved med at blive skudt musik ud af hullet. Så ja. Ja, bare fyr op. Der er jeg skruet op for volumen. Er der lige en reklame i? Ej. Commercials. Sådan, så er I klar. Yes. Ordentlig smooth. Yo. Benene på nakken, MC Klokken griber mic'en. Ringer aldrig 112, for du ved der noget om snakken. Korrupt panser shit. Efter de rygeste, og det er stramt, for vi er ikke fedt. Du kender røglunger. Wadadadang. Du ved at vi er væk, når Bjarne Benlås gør sin
light. Like I was walking and I was actually jumping and I didn't notice it. They were looking at me like, dude, what are you doing? I'm like, I'm walking. I'm like, dude, hell no, you trying to fly or something? High ass. Det var en anden tid, det var en ny lunge. Det var dengang de rygeste var unge. Det var den første, det var den bedste. Ikke den sidste, for nu rører jeg den næste. Jeg var kid, barnlig baby og blid. Chillede tv klokken 18 uden at fatte en skid. Et par slidte hånddukker og en låg i bogen. Et par pops på den pind, der var grunden til togen. Helt blown. Det var første gang jeg rullede et kogen. Fyldte op og sugede ind i min jomfru lunge. Puff, passet med skærmen. Peter Pys og Peter Pan puffede pinden med klokkeren. Jo, det var lang tid før far han blev voksen. Før han kunne klappe mosten og før han flækkede boksen. Var skiftemanden syg nok, men ikke så ry som nu. Jeg smagte en overvad pind, og de kaldte det syv. Jeg blev forelsket ligesom Romeo op i juli. Mig op i overvad, for det er det eneste jeg dur til. Nu skifter jeg kvinder, om de ved det eller ej. Så bare ryg og skrig, det tænder mig når du siger nej. Det var en anden tid, det var en ny lunge. Det var dengang de rygeste var unge. Det var den første, det var den bedste. Ikke den sidste, for nu rører jeg den næste. Det var en anden tid, det var en ny lunge. Det var dengang de rygeste var unge. Det var den første, det var den bedste. Ikke den sidste, for nu rører jeg den næste. Jeg ændrer de mener. Fra den første tur mod de fjerneste tænder. Et suplæs, så blev jeg skudt af hæs. Og øjnene falder, hænger fra mit fjes som udtjente slander. Bløden der tænder, væset der svinder. Sindet vinker farvel til de fjerneste minder. Spørgsmålet runger. Hallo Exxon, hvordan fik du de rygeste slunger? Jeg var 15, da jeg lærte at rulle Kones til de ældre dreng ned ved Bjergmarkskolen. Rullet på busbilletter, nu på alle planer. Før jeg hørte om Philip Blunts og tulipaner. Da jeg var barn, brugte jeg min tid på at skyde træer. Men det var før jeg prøvede at ryge træer. Fik min debut 2 smøgs og troede jeg kunne flyve. Så jeg har røget siden 2007. Det var en anden tid, det var en ny lunge. Det var dengang de rygeste var unge. Det var den første, det var den bedste. Ikke den sidste, for nu rører jeg den næste. Det var en anden tid, det var en ny lunge. Det var dengang de rygeste var unge. Det var den første, det var den bedste. Ikke den sidste, for nu rører jeg den næste. Jo, dengang jeg var lille, var der regnskov i havet. Allerede dengang kunne man dufte snaden. Jeg anede ikke en skid om botanik og blomster. Din landlige tendenser spredte tung røg om sig. Da far var unge, tog han mødom på sin lunge. Med røglig grøn græs og fik flæk for flere stunde. Sahara i munden, topflækket tunge. Græsset gruer højt i de rygeste zone. Told him I wanna smoke today. He was like, alright. You twisted it. Yeah, he hit it. I hit it. I didn't hit it hard enough. He like, nah, I hit it right. Hold it in. And like really inhale. You know what I'm saying? I did it. And I threw up like on the exhale. And I was so high just off that one hit, dog. I was so high. Like, det var en anden tid, det var en ny lunge. Det var dengang de rygeste var unge. Det var den første, det var den bedste. Ikke den sidste, for nu rører jeg den næste. Det var en anden tid, det var en ny lunge. Det var dengang de rygeste var unge. Det var den første, det var den bedste. Ikke den sidste, for nu rører jeg den næste. Ja, jamen det var tak for de rygeste drenge. Woohoo! Woohoo! Det var Fucking lækkert. sprøde. Jeg håber, at vi når at komme ind og se dem i morgen, Gitte. Ja, det håber jeg da også. I hvert fald. Ja, kom lige. Klokken 9 på Kom Rust. lige, ikke også? Skal vi på... Er det det, vi skal? Nej, skal vi på Er det det, vi skal? Signe på 17. Uha. Men i hvert fald tak, fordi I gad at komme op i studiet sammen med os og hygge i morgentimerne. Meget gerne blive og hygge videre. Ja, endelig. Der kommer sexhistorier og alt muligt andet gøjl her om lidt. Ja, stærkt sådan. Og hannerne tager plads i sofaen. Det er så vigtigt. Yes, sådan. Stærkt. Foruden det, så vil jeg lige præsentere trippelsangen. Vi er jo i gang med Carl William. Og det næste nummer, vi skal høre fra ham, det er simpelthen Kostymeramt. Så værsgo, den får I her. Keep
skabet igen, og vælger det selv. Derfor sænker smilebåndet indtil alle er væk. Kombinationen af min tone og min tilstand er perfekt. Forsinket, men trivende, alt er lejende let. Jeg gør mig klar igen, jeg var den sarte ven. Der bliver i selskabet, indtil jeg finder andre partymænd. Jeg finder sarte sind og sætter sparket ind. Gør det kun fordi jeg ved, at homie ikke kan sparke igen. 2 plus 2 er 5 for en, der går om. Leget med min kæbe, så hvad bliver det næste stop? Den unge dansker kalder det for procedur. Når man hælder i og hælder ud til os alle syg. Men så blev klokken mange, DJ spiller sidste sang. Under liv alvorlig trang, og skyggerne er ordentligt lang. Forladet sted, og kostymet tog med. Jeg taget ham i lommen, men den blev ikke dernede. Det blev sent om, jeg taget hjem til det sted, hvor jeg føler mig tryg, og du kan finde hjem. Nu er jeg intet mindre end et brand. Findes jeg ikke det samme, jeg må være kostyme ram. Og hvis du er med mig, skal jeg have det far. Lad dem sejle hele vejen. Hvis du er med mig, skal jeg have det far. Lad dem sejle hele vejen. Jeg vågner op, og kostymet er død. Mavesyre sagt farvel, erstattet med noget sød. Dynen den er varm, og alt føles så blød. Stadig ung og uerfaren, men alt det føles så nyt. Fuldmands poesi husker jeg fint. Ordene ramte mig, men du fik ikke plads til min. Derfor gik jeg ind efter kulde i en time og sad lidt for mig selv og brugte dig til resten af min rim. Vender mig ikke om, der mit hoved stadig sover. Tænker lidt tilbage på, at jeg kunne have haft det sjovere. Nu flyder jeg her, det som Lano er ved luren. Blødt og fantastisk med plads til endnu en lur. Tørstig er jeg sikkert, da jeg vender mig rundt. Spotter alt det bedste, hvorfor skulle jeg have ondt? Stenet aften med en masse af træ. Men her er jeg vågnet, og jeg ligger stadig. Det blev sent om, jeg taget hjem til det sted, hvor jeg føler mig tryg, og du kan finde hjem. Nu er jeg intet mindre end et brand. Findes jeg ikke det samme, jeg må være kostyme ram. Og hvis du er med mig, skal jeg have den far. Lad dem sejle hele vejen. Hvis du er med mig, skal jeg have den far. Lad dem sejle hele vejen. Ja. Wow. Godt, jamen det er blevet tid til at hilse. Ja. Fuck og tal. Godt. Og jeg står og leder efter en sms, som jeg har fået der. Sådan. Nu skulle jeg vist være klar til at hilse folket. Ikke? Og jeg tror, jeg lægger ud med den her sms. Ja. Folk er på pindene, så det spids ørerne, den går ud til folk bag trammer. Og den her, den er fra Anne, og den lyder sådan her. Hey O'Brien, her er en lille hilsen fra varmen. Håber du har det godt. Tænker meget på dig og glæder mig til vi ses snart. Skulle hilse fra din søster. Knus og kram, Anne. Det var dig, O'Brien, der fik en lille hilsen. O'Brien. Så har vi en her. Det er fra Solvej. Hun sender også en ud der. Bum. Så siger hun, hej Iben, fra Jævlers Næsnerhøj. Savner dig og tænker på dig. Og så har vi en, der siger en hilsen fra Boys. Eller til Boys fra fronten. Ja. Alt er godt, som man siger. Så er der det lune hjørne, som gerne vil sige hej til alle i fængslet, som ikke bliver hilst normalt, fordi de glemmer dem.
Og så selvfølgelig til alle dem, de plejer at hilse også. Det var lidt nemmere end alle de der navne, vi var ude i. Så tænker jeg, at vi lige laver en lille hilsen her fra Gakkelakkeren. Gokkeletterne siger, hej Tommy, håber du har det godt. Og vi savner dig stadig. Venter stadig lidt på et brev. Jeg har ikke hørt noget fra dig siden sidst, og det er ved at være et stykke tid siden. Så måske, ikke? Så holder de på det, ikke? De der fuckers, ikke? Giv slip på mit brev, mand. Motherfuckers. Godt. Okay. Har I ikke også fået besøgsdag? Jo, det er rigtigt. Der er kommet besøgsdag til den 20. klokken 5. Det er, så kommer vi ind og siger hej til Tommy. Ja. Os 3, der kom sidst. Ja. Hvis jeg kan, jeg har lige noget projekt i hele den her måned. Ja. Det er så spændende med mig. projekt. Ja, det er rigtigt. Men hvis jeg kan, så tager jeg med. Ellers så er det bare de 2 andre, der kommer og siger hej til Tommy. Ja. Så er der Tjal, du er også savnet selvfølgelig. Rigtig meget. Ja. Rigtig meget, Tjal. Tjalalabbal. Hej Iben. Og hej Hellemor, og hej alle sammen. Og tak fordi I lytter med, inden som ude. Vi lover jer. Og tak til Maskinhandlen, som vi jo ved nogle gange bare giver den fuld knald på Christiania Radio. Det er det fedeste i verden. Ja, og vores største fan, Mikkel. Vores største fan i verden, Mikkel fra Frankie's Place. Ja. Mikkel, vi lover dig. Vi lover Mikkel. Fifi, vi kan også godt lide dig. Bare Ja, lige, så du ved. Fifi kan vi også rigtig godt lide. Ja. Og så har vi lige Det er en hilsen her fra Lille Tulipan, der bare gerne vil sige hej til de store blomster, og til alt det andet ukrudt, som man siger. Ikke? Og han vil meget gerne sende en hilsen med musikken med Rødmor, der nu kan det snart være nok.
leve, leve uden mig. Og bare vil have Christiania. Hallo Per, Pussenusser. Vi har besøg 13.30 på søndag, og der kommer Mikkel og din dejlige datter med. Og du får noget pizza med ekstra pepperoni og ekstra jalapenos på. Så skulle jeg hilse mange gange fra min mor. Og jeg elsker dig, savner dig. Så har jeg til hilsen til alle drenge og piger, men jeg har nogle navne. Og det er William, Lange, Iden, Biggie, Kluk, Flex og drengene, Skov og drengene, Tommy, Hellemor, Svoger, Billy, Andreas, Mohammed. Og så alle dem, jeg ikke har fået skrevet ned. Så vi savner jer, og I mangler. Og så har jeg en sang, jeg vil spille til drengene over på Nord. Jeg satte pris på staden meget længe. Det var det bedste sted, hvor vi plejede at hænge. Jeg husker første gang, jeg spillede i den grå hal. Det var dengang, man kunne gå i boder og få tjal. Det var før panserne vi lege igennem og kropvisiterer folk, der var på vej hjem. Det var før regeringen ville bryde freden og sende sine tropper ud for at rydde staden. Der gik ikke lang tid, så stod det klart, at nu skulle der gå panser i rutefart. Politikerne havde taget en masse valg, og coke er åbenbart bedre end hash-salg. Men husk det Christiania i kant, tak for at folk i udlandet kender til Danmark. Så hvordan sælger vi landet til turister? Uden staden er Danmark kun øldrikkende nudister. I kommer bare, hvis det er for sent at sige stop. I kommer bare, staden vil aldrig give op. I skal ikke tro, at det her det er en nem plan. Man kan ikke komme og vinde her på vores hjemmebane. I kommer bare, hvis det er for sent at sige stop. I kommer bare, staden vil aldrig give op. Selvom vi kommer for at se blod sprøjt, vil folk på staden altid holde hovedet højt. Jeg forstår ikke, nogen folk er ligeglade, men regeringen bruger panser til at give flade. De prøver at få Christiania ned med nakken, men det er stadig kun blod ved snakken. For panser er lette at aflure. Der bliver stadig solgt tjal under jeres travtur. Lad være stress, bare smil, sådan er de. En panser er kun en anapil wannabe. Men noget af jeres træning må være galt, når folk rører benlås for at svine jer verbalt. I kan ikke komme snigende, folk skriger plus. I kan ikke møde op uden det ligner et cirkus. Hvad var grunden, hvis jeg lige skal spørge? I fik da konfiskeret meget mere tjal før, og nu kan I høje score en lille plade. Og for en stor push, jeg har tabet ikke en vild skade. I kommer bare, hvis det er for sent at sige stop. I kommer bare, staden vil aldrig give op. I skal ikke tro, det her det er en nem plan. Man kan ikke komme og vinde her på vores hjemmebane. I kommer bare, hvis det er for sent at sige stop. I kommer bare, staden vil aldrig give op. Selvom vi kommer for at se blod sprøjt, vil folk på staden altid holde hovedet højt. På staden må der ikke være hasboder, men i byen bliver der solgt tjal bag glasruder. Jeg forstår sgu ikke, hvad I gerne vil. Nu er I spredt salget i stedet for at fjerne det. Så nu kan jeg gøre et syrekup. Jeg kan købe både våben og narko i min rygerklub, og dem har hver bydel nu minimum 5 af. Hey, tag en streg og røv en bank på vej hjem af. Jeg forstår ikke, I kommer her. Hvorfor
tager I ikke til Istergade og tjekker lommer der. Hårde stoffer kan man ikke få på staden, så I spilder skattepenge på at gå på gaden. Hvem får chancen? Hvordan klarer I den? Er det dem, der kommer for sent eller svarer igen? Det ligner gymnasiedreng på første år, eller staldpiger, der skal ud og børste hår. Der er ingen, der slader, når I afhører. Folk vil hellere dø under jeres gravkører. I kommer bare, det er ikke os, der er pivet her. Folk på Christiania vil slås for livet der. I kommer bare, hvis det er for sent at sige stop. I kommer bare, staden vil aldrig give op. I skal ikke tro, at det her det er en nem plan. Man kan ikke komme og vinde her på vores hjemmebane. I kommer bare, hvis det er for sent at sige stop. I kommer bare, staden vil aldrig give op. Selvom I kommer for at se blodsprøjt, vil folk på staden altid holde hovedet højt. For sent at sige stop. I kommer bare, staden vil aldrig give op. I skal ikke tro, at det her det er en nem plan. Man kan ikke komme og vinde her på vores hjemmebane. I kommer bare, hvis det er for sent at sige stop. I kommer bare, staden vil aldrig give op. Selvom I kommer for at se blodsprøjt, vil folk på staden altid holde hovedet højt. I kommer bare. I kommer bare. Så vil jeg gerne sige hej til Biggie. Hej Biggie. Jeg håber, du hører det, og jeg savner dig. Du er sgu savnet, du. Hvad hedder det? Jeg har også en lille sang til dig, så du kan sidde derinde og føle gangsterlivet stadig. Gangster. Uden for gangstermurene. Biggie. Den går ud til dig, Biggie. Yo, bang. It goes out to you. And you. This goes out to you. This goes out to you. This goes out to you. You. Your reign on the top was short like leprechauns as I crush so-called willies, thugs, and rapadons. Get in that ass quick fast like Ramadan. It's that rap phenomenon, Don Dada. Fuck Papa, you gotta call me Francis M.H. White intake like toast, so iron. Was told in shootout, stay low and keep firing. Keep extra clips for extra shit. Who's next to flip on that cat with that grip on rap? The most shady. Frankie baby, ain't no telling where I may be. May see me in D.C. at Howard Homecoming with my man Capone drumming fucking something. You should know my stilo. Went from 10 G's for blow to 30 G's a show to orgies with O's I never seen before. So, Jesus, get off the notorious. Clean us before I squeeze and bust. If the beef between us, we can settle it with the chrome and metal shit. I make it hot like a kettle get. You're delicate, you better get who sent you. You still pedal shit. I got more rides than Great Adventure. Biggie. How are you gonna do it? Kick in the door, waving the 4-4. All you heard was Papa, don't hit me no more. Kick in the door, waving the 4-4. All you heard was Papa, don't hit me no more. Kick in the door, waving the 4-4. All you heard was Papa, don't hit me no more. Kick in the door, waving the 4-4. All you heard was Papa, don't hit me no more. On your mark, get set. When I spark you wet, look how dark it get when you're marked for death. Should I start your breath or should I let you die? In fear you start to cry, ask why. Lyrically I'm worship, don't front the word sick. You cursed it, but rehearsed it. I drop unexpectedly like bird shit. You herbs get stuck quickly for royalties and show money. Don't forget the publishing, I punish them. I'm done with them, son. I'm surprised you run with them. I think they got coming them, cause they nothing but dicks. Trying to blow up like nitro and dynamite sticks. Mad I smoke hydro, rock diamonds, that's sick. Got paid off my flow, rhyme with my own clip. Take trips to Cairo, lay in with your bitch. I know you praying you was rich, fucking prick. When I see you, I'ma kick in the door, waving the 4-4. All you heard was Papa, don't hit me no more. Kick in the door, waving the 4-4. All you heard was Papa, don't hit me no more. Kick in the door, waving the 4-4. All you heard was Papa, don't hit me no more. Kick
in the door, waving the 4-4. All you heard was Papa, don't hit me no more. This goes out for those that choose to use disrespectful views on the king of NY. Fuck that, why try? Throw bleach in your eye, now you're brilling it. Snatch that light shit, I'm scaling it. Conscience of your nonsense. In 88, so more powder than Johnson & Johnson. Choke steel like Bronson. Vigilante, you wanna get on, son? You need to ask me. Ain't no other kings in this rap thing. They siblings, nothing but my children. One shot, they disappearing. It's ill when MCs used to be on cruddy shit. Took home, ready to die. Listen, study shit. Now they on some money shit. Successful out the blue. They lightweight, fragile. My 9 milli make the white shake. That's why my money never funny. And you still recouping. Stupid, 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 stupid. Ved det? Så tror jeg, hvis vi alle sammen godt er klar over, hvad det er, vi er ved at gå over til nu. Det er simpelthen så vanvittigt. Kan I mærke det? Jeg lover dig, jeg kan mærke det. Ja. Jeg kan i hvert fald godt mærke det. Nu kom Zulu ind ad døren lige midt i sexhistorien. Sådan, Zulu. Du nåede det. Han vidste lige, han nåede det. Han vidste det bare. Han sad allerede gokken af. Nå. Vi er nået til en ny sexhistorie. Vi blev færdige med den sidste, som hed Middagen. Og den nye historie, den hedder jo så Kajakturen blev meget våd. Og nu er det med lesben, fordi at jeg har jo ondt i mine tænder. Så det bliver sådan en sexhistorie med lesben med. Er I klar alle sammen? Det er godt. Klar. Så klar herovre. Ja, nu kommer foråret. Og for mig endnu en kajaksæson. Så jeg kan ikke undgå at få smil på læberne og en bule i bukserne, når jeg tænker tilbage på sidste sommers kajaktur. Det var en eftermiddag af de varme, hvor jeg var kørt tidligt fra arbejde for at komme hjem og ud på vandet i kajakken. Altid super afstressende for mig. Jeg ville blot rulle langs kysten, langs skoven, og da det var super varmt, undlod jeg redningsvesten. Jeg var næsten fremme ved mit vendepunkt. Skulle lige rundt om næsen, og 1 kilometer mere, så var jeg, hvor jeg plejede at vende hjem af. Men da jeg så runder den skovklædte næs, ser jeg ind i den lille dybe vig. Der ligger 2 yngre kvinder på brinken og kysser hinanden. På det sted er der ganske lille strand, bare 5x5 meter, tror jeg. Pigerne lå ganske nøgen og kyssede og rørte lidt ved hinandens lår og bryster, men det så super frækt ud. Jeg kom glidende ganske forsigtigt i kajakken, så lydløst, at de næppe hørte noget. Jeg har heldigvis så meget fart på, at jeg ikke skal holde pause med at ro. Så jeg glider lydløst langs bredden, hen imod dem og nyder synet. Selvom de ligger med benene ned imod vandet, ligger de på en sådan måde, at jeg ikke kan se mellem benene. Andet end at de er totalt nøgne. Den ene ganske slank med faste bryster, den anden meget frodig og fyldige bryster. De kysser intenst, imens jeg glider forbi, uden at de opdager mig. Da jeg er kommet forbi, rører jeg stille videre. Det er desværre ikke nemt at kigge bagud fra en kajak, så jeg fortsætter frem til mit vendepunkt, som er en gammel mole ude i vandet. Da jeg vender rundt, kan jeg kigge lige tilbage imod den lille strand med pigerne. De ligger fortsat tæt og kysser, men kort efter, at jeg vender tilbage mod dem, rejser de sig og går ned mod vandet og begynder at bade og kysser fortsat. Wow. Det var starten. Det var hyggeligt. Ja. Vil jeg sige. Den er ikke så heftig nu. Jeg vil sige, den var ikke særlig skræmmende. Nej, vel? Jeg glæder mig lidt til næste gang. Ja. Ja. Ej, Ja, vi får lige en truttende afslapning eller udvending, eller hvad hedder sådan noget. Ja. Det passer meget godt til det her, den her historie faktisk. Den er sådan lidt 2 piger og en fyr og en kajak. Som man vil sige. Vi kender den jo alle sammen. Ja. I ved, hvor det ryger hen af. Skide godt. Ja. Så skal vi da høre det her dejlige nummer. Det er da det, vi skal. Du gør mig liderlig.
kan lide det. Du gør mig liderlig. Skal vi to ligge i skeen? Du har hvad der skal til. Du er min frække fantasi. Der er kun dig og mig. Vi skal den samme vej. Jeg ved det, du ved det. Så alting ordner sig. Damer som dig ser mig som Al Capone. Pablo Escobar eller måske bare Humano. For jeg ankommer til klubben med stil. Vælger af titanium på min bil til Emil. Og jeg fokuserer på at få dig med hjem. Men det er ikke mig og dig, men dig og mit liv. Du kan prøve, at du har noget mellem ørerne. Tænder en blond op, og så kører det. Det kører hårdere end du kan forestille dig. Hey baby, kom vi laver film til en cinema. Det er mig og MJ, der flækker til beats. Luk ørerne op og lyt til vores lyrik. Ja, hallo? Hallo? Du ved, at du kan ringe til mig, når du er liderlig. Husk mig eller og fortæl mig, jeg er en pige. Vi kan lave helikopter, bare spørg. Vi kan også slide op, hvis du tør. Du gør mig liderlig. Skal vi to ligge i skeen? Du har hvad der skal til. Du er min frække fantasi. Der er kun dig og mig. Vi skal den samme vej. Jeg ved det, du ved det. Så alting ordner sig. Jeg ser dig komme ind i klubben med de veninde. Kunne ikke forhindre, du var nødt til at blive min kvinde. Hvad skal jeg sige, jeg er mand til G. Ingen piger MP, men ærligt talt, du gør mig liderlig. Vand dig hen ved det hjørne. Du ikke fjerne mine øjne. BQ, illusioner og stå nøgne. Du kommer til dig, ikke genert, intet virker forkert. Og vi begge vil have mere, som vi tager hjem. Laver de frække ting. Kom her, lad mig præsentere dig for min seng. Giv den gas med en 69. For begge, du skal bare sørge for at gøre mig tilfreds. Sæt dig, bare hyg dig. Men lang har ikke noget imod, du leger med min chokoladestang. Siger du, du er min frække fantasi, der får mig til at skrige Hui! Du gør mig liderlig. Skal vi to ligge i skeen? Du har hvad der skal til. Du er min frække fantasi. Der er kun dig og mig. Vi skal den samme vej. Jeg ved det, du ved det. Så alting ordner sig. There's a conclusion to my illusion, I assure you this. There's no end to this confusion if you let it wish you well. Sold to sell, highest bidders, can't you tell what you're getting? There is a light to all this darkness, I will tell you this. There's redemption in you, asking confused why it is some answers are better left unspoken when you know you ain't getting any. Are you? Are you? You ain't getting any. Are you? Are you? You ain't getting any. Are you? Are you? You ain't getting any. Are you?
wondering how your mind will leave you hanging, your heart lingering. Stay lost and found by whoever stays around, forgetting. There is a way to be yourself, I assure you this. There's a way to get your dreams without falling asleep. You might as well get it while you can, babe, 'cause you know you ain't getting any younger, are you? Are you? You ain't getting any younger, are you? Are you? Getting any younger, are you? Are you? You ain't getting any younger, are you? Are you? You ain't getting Hallo? Jeg vil bare lige sige, Ibi, jeg elsker dig overalt på jorden, og jeg håber, du har det dejligt, og jeg hygger mig med din datter. Vi passer godt på hende. Og til alle mine andre venner, masser af kærlighed til jer. Vi tænker på jer hver dag. Så hæng ud, og vi tænker på jer. Elsker jer. Hej! Det var Mette. Nå. Lille Mette. Og lad mig lige sige, Mette hader at sige ting. Altså, jeg har prøvet mange gange. Kom nu op i radio. Kom op og hygge. Men der skal altså simpelthen folk bag trammer, før hun kommer op og siger noget. Sådan det. Det skal I bare vide. Det er kun kærlighed. Ren kærlighed. Mm. Det er skide godt. Ja. Så giv det. Klokken den siger 11.40. Mm. Du lytter til onsdagskakkelakkerne 90,4. Christiania Radio. Byens skæveste radio. Yes. CC News. Hvem var det, der vandt i går? Pigerne fra CSC. Brian, sejren i går, den går ud til dig. Vi vandt for din skyld 3-1 over fucking Nørrebro United, mand. Så nu ligger vi nummer 1. Vi ligger nummer 1. Vi ligger nummer 1. Og det er fucking fedt. Ej, damerne, de ligger kraftedeme med nummer 1, mand. Hvor er det vigtigt. Vi vandt i går. Ja. Yeah. Og vi spiller på lørdag kl. 13 mod Jægersborg BK. Ude i Jægersborg. Så det er jo hvad det er. Det er jo langt væk. Det er uden lands. Hvad hedder det? Det er det kære første hold. Vi ligger nummer 1. Lololololo. Og vores andet damehold, de vandt kraftedeme med os. Det er så vigtigt. 3-0. Vigtigt. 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 Det er vigtigt. Vi vidste det bare. Vi vandt. Hele tiden vandt vi bare for tiden. Det var så rart. Og de spiller den 22. i 5. kl. 18.30 mod BK Stefan i Nordvest. Så det er jo også langt væk. Og så har vi vores kære mandefaste hold. Og de ligger også nummer 1. Det er jo det gør de jo altid. Vi ligger nummer 1. De ligger nummer 1. Ligesom damerne. Hvad hedder det? De vandt over BK Hekla 5-0. Wow. Og de spiller på lørdag også. På lørdag kl. 15 mod IF Foroyar. Jeg vidste ikke, hvordan man udtalte det. Et eller andet færøsk hold, tror jeg. På
På Kløvermarken den 17.5. klokken 15. Yeah. Kom ud og støt. Og vores kære andet hold, det var noget historisk lort. 10-0, tror jeg, de tabte mod FA 2000. Og det endte i kampdruk, skal lige hilse at siges. Det endte i kampdruk? Ja, nede i klubben. Nå ja. Kampdruk. De tabte. Det var der, okay, det var så det, jeg gik glip af. Andet holdet tabte 10-0. Folk endte stangstive. Ja. Det var ikke så godt. Næste kamp, de spiller også lørdag. De tabte altså 11-0. Nå, det... Fuck. Så fuck da. Så fuck da. Men John. de spiller altså den 17.5. klokken 11.15 på Kløveren mod FB. Så alle kampe den 17.5. kom ud og støtte hister her. Bum bum. Old Boys, de vandt. Som sædvanligt vandt de over B1908 3-2. Og de spiller i morgen kl. 19 mod Tårnby FF på Kløvermarken. Kom ud og støtte kl. 19. Og så har vi vores kære veteranhold. Wow. Jeg ved ikke, om I så det, jeg er inde i fængsleren, men de spillede jo 3-3 ude ved Vesterfængsel. Simpelthen. Det var fantastisk. Og de skal spille i dag kl. 18.30 mod Jægersborg BK på Kløvermarken. Så kom ud og hæp. Vis din støtte. Støtte. Og vis din støtte. Foruden det, giv den gas, så var vi vist nogen, der var ude at se den der kamp derude ved Vesterfængsel der. Så vi har lige nogle snapbacks til jer, der sidder derinde. Nogle kommentarer til, hvordan det simpelthen gik i løbet af den her kamp. Det er så live, det kan blive. Vi optog det live, sender det live i radioen. Det er overhovedet ikke live, men det er så live, det kan blive. Det er så live, det kan være. Sådan er det. Lige præcis. Jamen, vi starter der bare. Vi ligger hårdt ud. Det synes jeg. Nå ja, det er herovre, vi er. Så står vi ude ved Vesterfængsel, og der er kamp. Vi er med det her gang i en snegl. Ja. Det er derfor, hun smasker lidt. Ja. Det er hyggeligt. Ja. Vi kan se, at vinduerne er fulde. Vi vinker til jer, I vinker tilbage, og det er for fedt. Kistania. Kistania. Råderne er fuldt af Kistania. Det. Og Nora har bolden. Godt, vi laver lige, og Thomas skyder. Det er os, der har bolden nu. Fakkertal. Kom så, Mulle! For filen! Fucking. Den løber. Nej, næsten. Skide godt, men der var i hvert fald en lille snas, og vi vender højst sandsynligt tilbage med mere fodbold om lidt. Giv det som kommentator. Jeg tror, du bliver rigtig, rigtig god. Jeg vil faktisk gerne lige sige, at jeg lever mig nogle gange ret voldsomt ind i det. Det gør du. Sådan er det med de snaser. Og der kommer lige noget mere her. Og mærk stemningen, som man siger. Okay, se, jeg har lige scoret. Hvad fuck står den i virkeligheden? 2-1 til CSC. Hvor er det væk af det? 2-2. 2-2 til CSC, så. Okay, skid, det andet lød bedre. Ja. Okay, Willy har bolden. Løb fra fileren. Løb i attack. Kom så, menneske. Gamle Messi. Nummer 4. Det er det andet hold, der har bolden. Pis og lort, så. Ikke? Godt. Nå, well. De står og tager nu snakker de så nu. Ja, de er også gamle, det er derfor. Vi lukker lige lidt igen, for nu begynder de at diskutere lidt. Når dommeren diskuterer med spillerne, og Nora selvfølgelig. Ja, Nora han er okay. Nora. Nå, okay, der er noget med noget frispark til de andre. De forkerte farver har fået frispark. Lige nede foran målet. Det er helt skidt. Kom så, Vøns. Og det er nummer 4 fra deres hold, der skal til at spille. Mulle, han kommer lundende. Det er skide godt. Så er muren complete. Så er vi i gang. Der bliver fløjtet. Og 1, 2, 3 løb. Væk med den! Ja, tak! Så er der halvleg. Ja. Ja, og Mulle er nede ved målet. Nej, der er fløjtet. Pis. Det er skide godt. Det er skide godt, Gitte. Jamen, er det ikke rigtigt? Hmm. Det er et eller andet. 1, 2, 3. Det er det. Så har vi har mere. Der er lige noget mere. Det er så mere live. Sådan der er det. Ja, men Ville skyder bolden. Der er hjørnet der, og Ralf har den. Kom så, Ralf! Øj! Den er ude igen. Den er ude igen. Nyt hjørne. Skide godt.
Bong Willy går ud og tager hjørnet igen. Willy tager hjørnet. Det er skide godt, det der, Willy. Kom så. Ja. Sådan, han lægger bolden til. Han tager tilløb. Han står inde i hegnet. Nu løber han, og han skyder. Han rammer modstanderen. Og Thomas har den. Thomas hætter. Yes. Kom så, Mulle. Mulle, han bliver skubbet. Nu er der en eller anden af de forkerte, der har bolden. En til forkert, der har bolden. Kom så, Nis. Og det er Thomas. Ja, det er dejligt, det der. Det er godt, Thomas. Kom så, Thomas. Thomas står og kigger. Thomas spiller til Nora. Nora har bolden. Nora alene. Nora ser Mulle. Nora ser ikke Mulle. Nora ser Ralf i stedet for. Kom så, dreng. Vi vil have et mål. Vi skal... Nis skyder til Mulle, som står... Sådan, Nora! Skyd så ned! Der er hjørne. Der er nyt hjørne. Hjørne i den anden side. Godt. Ralf lægger bolden til. Ralf tager hjørne. Folk er klar. Det ser godt ud. Kom så, der bliver sparket. Bam! Det var tæt på en hætter, den der for filan. Ramte i jorden. Og... Dejlig fodbold. Det var synd, den ikke var inde, den der. Godt. Vi vender tilbage, når der sker noget spændende. Jamen, vi er jo helt excited, kan man sige. Jeg synes, det er enormt spændende at stå derude. Det er det også. Og samtidig med, at vi vinker og kigger, og vi ser faktisk Per så vi med et Christiania-håndklæde stå i vinduet og vifte og Johai mere af det. Ja. Ja, skide godt. Vi tager da en snas til. Ja, lad os lige gøre det. Sådan der. Pis. Lille sammensat snas, vi kører her. Vi er i gang. Og kom så, Nora, han er nede, han er lige Han kigger efter medspiller. Godt, Werner, eller hvad hedder han? Nis. Nora igen har bolden. Over til Bong Willy. Willy har bolden. Kom så, Willy. Kom så, Willy. Lavede nogle knæster. Hvor var det tæt på der også, ikke? Nis har bolden. Godt, vi er stadig boldbesiddelse, som man siger. Og det er old school Messi. Messi har bolden. Nis har bolden. Kom. Så vil vi gerne have et mål til at se, blev der sagt. Nora triller. Bum. Kom så. Nis. Kom så til at se. Så er vi i gang. Og Nora. Nissa Noah. Forkert, der har bolden nu. Modstanderen har bolden. Og han bliver stoppet af Messi. Og så giver han lige en hofte til Noah. Og... Nogen vi ikke kender har bolden nu. Nej. Kender dem ikke. Kender dem ikke. Gider ikke kende dem. De har forkert trøjer på. Så nu skal de ikke... Stop nu. Det er der zigzag. Ja, tak. Ja, det er godt. Godt, Bong Willy. Kæft, der. du sej, mand. Sådan. Ja, det er godt. Og Willy. Sådan der. Så er vi på den rigtige banehalvdel. Ja. Mully har den. Mulle. Det er Messi. Messi har den. Godt nu. Nis kommer løvende der. Nis har bolden. De ser sgu lidt trætte ud, ikke? Ja, det gør de. De ser trætte ud. Så er det Messi. Nej, Nis igen. Heldigvis. Kom så, Messi. Han er med 2 forkerte mennesker. Eller forkerte, det kan man jo ikke vide. Forkert tøj på har de i hvert fald. Jeg ved aldrig, hvad han er til. Men derfor behøver man jo ikke at være forkert, bare fordi... Nej, det er jo det, jeg mener. Der er ikke noget forkert i det. Nej, intet forkert i det. Det er meget, hvad man tænkte. Ja. Mulle har bolden. Mulle bliver skubbet ud i siden. Mulle prøver at komme igennem. Okay, godt. De andre har bolden. Godt. En lille kontrovers, om den var ude eller inde. Det er skide godt. Messi! Kom nu, Messi. Den er ude. Godt. Nu er den ude. Nu er den fandme ude. Og Nora, han har... Nora nummer 10, han kaster. Se! Mulle, han har den. På brystet. På pærerne. Thomas har bolden. Det er Thomas. Thomas løber lidt tilbage. Han skyder til Werner. Werner, han står lige og spejder. Han skyder til Noah. Ryk. Yes. Bong Willy. Willy løber. Willy skyder. På mål. Hvor var det tæt på. Og igen så laver Mulle et eller andet sjovt. Igen var det lige lidt tæt på. Kom så! Op og stå! Og han skyder! Pis! Hvor var det fucking tæt på, mand. Well,
Fucking mand. Godt, Noah har bolden. Nej, hvor var det tæt på, Noah. Kom igen. Kom igen, kom igen, kom igen. Er der næste gang? Kom så, se. Nå, se her, Jørgen. Kom så, Thomas. Se. Igen, hvor var det tæt på. Den blev lige hættet over, mand. Hvor fucking latterligt. Well, vi skal i hvert fald lige nå at have et mål, fordi den står 3-3 nu, og vi gider ikke til det. Nej, vi skal vinde. Jo, kom så! Kom nu, hvor I henne! Så tæt på, mand. Pis. Nå, vi har lige fået at vide af dommeren, at vi ikke må råbe og syge som hunde. Det er mega mærkeligt. Han synes, vi var mega underlige. Ja, vi larmede lidt der i hvert fald. Godt spillet, boys. Godt. Den endte 3-3. Fair nok. Det er så lortet latterligt. Eller... Så vinker vi, så er der fællesvinkning. Så må vi gøre det igen. Ja, det var os på sidelinjen. Det var det sgu. Pretty excited. Det var vi. Vil jeg sige. Nogle gange går det lige åbenbart lidt højt. Ej, jeg synes sgu, du er en god kommentator, Gitte. Ja, det måske give dig. Der sker lidt. Jeg måske give det det. Ikke? Altså, jeg har den sidste snas, hvor vi faktisk går hen til fængslet, og vi alle sammen laver bølge og hilser og noget. Ja. Den synes jeg lige, vi skal have med. Den skal I også lige have med, drenge. Jeg når lige at få Og telefonus op, da den faktisk er ved at gå ned, og så prøver vi ligesom at få det op igen. Vi Ja, vinker hvor er her det til, vigtigt. Står vi her foran Vesterfængsel og klapper og råber. Bølge! Hvor er det vigtigt! Hvor er det vigtigt! Bølge! Vigtigt. Og 2 A's. Sådan. God kamp, ja. Håber, I har det dejligt. Og se lidt fodbold, trods alt. Ja, håber, I har det dejligt, trods alt. Trods alt. Må vi sige. Ja. Ikke? Jamen, vi har simpelthen lige fået skylden for at springe en af højtalerne nede i Frank's Place. Og Sådan. det er, hvad det kan ske, når piger bliver så excited. Så ryger der højtalere og ruder, og jeg ved ikke hvad. Ja. Det går ikke, nej. I kender det, boys, og hvis ikke I kender det, så må I øve jer lidt. Ja. Som man siger. Nej, hvor er det hyggeligt! Så træder der en mand ind ad døren. En flot mand. En flot mand, ja. Træder ind ad døren nu. Det må vi sige. Det er Dreas. Det er det sgu. Det er sgu Dreas. Det er Dreas. Det er Dreas fra Afrika. La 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 la. La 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 la. Nå, men ja, jeg spiller en... det er vist mig. Jeg prøver lige at holde mikrofonen op med munden. Det gik ikke så godt. Det er vist mig, der skal spille en trippelsang. Kunne du ikke holde mikrofonen med munden lidt? Nej. Det gik ikke så godt. Nå, men jeg skal spille Carl William, den sidste. Ja, du skal så. Og det er for uden af for Gud. Sådan. Så den får I bare lige herfra. Det er skide godt. Yes. Over til mig burde du egentlig spørge dem. Dræber du de ting, de sagde til mig førhen? Bekræfter alt og glemmer folk. Det stod for dig som evig 12, ja. Klokkeklar, men kæmpe gåde. Hun har ikke fortalt dem noget. Vi er spøgt i mit hjemland. Jeg gør alt for at glemme dem. For at glemme dem, ja. Du siger det ender så senere, men man dræber. Den var uden en af ting sammen. Gå og gå, gylden til værks. Bare inden du så, at verden sørgede for du kom. Jeg for ud af for Gud. Jeg for ud af for Gud. Vi kun gør for den at gå i land.
Ved det ligger over deres forstand. Jeg vil se det uden at blive helt væk fra dem og deres kopier. Ingen hører hvad man siger. For store øjne siger mig ikke mere. Bid det i dig, der går i kvarter. Før fornemmelsen ikke længere trives fint derhjemme. Ikke længere trives fint derhjemme. De tror mig. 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 Du siger det ender så senere, men man dræber den var uden en af ting sig. Gå og gå, gylden til værks, bare inden du så, at verden sørgede, hvor du kom. Jeg for ud, at for Gud. Jeg for ud, at for Gud. Du siger det ændrer sig senere, men man dræber den bare uden en af ting sig. Gå og gå, gylden til værks, bare inden du så, at verden sørgede for, du kom. Jeg for ud, at for Gud. Jeg for ud, at for Gud. Yeah, yeah. Jamen, ja, sgu nu, vi siger tak for i dag, du. Det var da det sidste trippelnummer med ham der, som var det, hvad hedder Carl William. Carl William? Ja, det er det sgu. Sådan. Sådan er det. Vi siger tak til Ustream, så lukker jeg ned her. Ja, og hej med jer. Tak fordi I gad at lytte med. Ja. Det var nice. Det var hyggeligt. Vi lyttes muligvis med